Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Og jeg håber, at I alle sammen har en fantastisk søndag. Min, den er bare totalt afslappende, så der skal ikke ske så meget. End bare noget film, og noget gaming, og ja, musik, og så bare en afslappning. Det er simpelthen så lækkert. Nu skal vi have fat i en film her, der hedder A Good Man Trailer. Det er med Steven Seagal, og han gør det jo altid godt, synes jeg, i alle hans film. Så, men lad os se den, og så lad os snakke om den, efter vi har set den. Så se med her. Is a telecom arms dealer. Okay, Ghost. Got eyes on. You're good to go. I'm on the move. Stand down, Clark. Fire initiated. Call out the strike. Slam. 2 years ago, I was given an assignment. I got the terrorists and the arms dealer got away. Finished mission. I've been tracking Chen through Asia. Killed all of his men. An unthinkable enemy. The money on the ground. An unstoppable soldier. I'm the one that's going to save your sister. And I'm the one that's going to kill Chen. I'm just a handyman. I hold the saws, the screwdrivers, the hammers. Hey, Zia. I'm hoping you're willing to die to save your family, whatever it takes. A good man. Oh, yeah. Nothing but a handyman. Now, we'll keep that in mind. Ja, okay. Nå, men det er en fed nok trailer, fordi at der kan man se, der har de proppet rigtig af mange tingene, af mange action-scenerne ind i traileren her. Og det er jo en mega fed film. Han har jo den der badass, stille og rolig stemme, som man altid har i alle film, sådan helt nede på jorden, og det der blik i ansigtet og alt det der, ikke også? Og man kan virkelig se, at han har virkelig taget på. Det kom ud i 14, ikke? Og når man så husker ham fra alle de gamle film fra Kapring på Åben Hav, og så til nu, jamen, der har jeg jo taget utrolig meget på. Han er jo Aikido-master. Aikido er jo en kampsport. Og jeg tror, han har et sorte bælte og et eller andet sindssygt i det. Og der bruger han meget af de tricks og den kampstil, han nu kan. Den bruger han rigtig meget i filmen og sådan noget. Det ser vildt fedt ud. Men han gør det utrolig godt i den film her, fordi her, der skal han jo... Jeg vil ikke sige, at han skal lære og kærlighed, men han får en kærlighed, som han så fortjener. Men det kan jo så altid se i den. Men jeg synes, det er en god en, fordi man får at vide en meget fed historie, hvad det indebærer, der hvor han er. Altså det land, han nu er. Og det kan jeg godt sige, det er altså ikke nogen personer, man skal fuck med, fordi det er lidt voldsomt. Men han klarer den, og det gør han jo altid. Men er utrolig fedt, fordi man får at høre om nogle ting, såsom hans tidligere liv, inden han starter med at blive den der, kan man sige, stille og rolig person der, og hvordan det hele kommer til at stikke af, hvad er grunden til, at han bliver den, som han er nu. Og det synes jeg egentlig er meget fedt. Men en utrolig fed en. Men jeg synes, I skal se den, og så synes jeg, I skal skrive til mig, og sådan, hvad I synes om den. Jeg synes, give den et rate fra 1 til 10, jamen, så ligger den på en 9'er. Det synes jeg, den gør, fordi den er faktisk meget god. Så. Men det var, hvad jeg lige havde om A Good Man, så jeg håber, I kunne lide den. Men jeg har den faktisk stående deroppe, så ja, det er snart tid, så jeg skal se den igen. Men igen, se den. Og så synes jeg, I skal holde øje med min kanal, for der kommer rigtig mange videoer ind. Så ha' det godt så længe, til vi ses. Farvel.